Hej alle sammen. Velkommen tilbage til World of Warcraft igen. Som jeg sagde i slutningen af sidste afsnit, vil vi i det her afsnit lige starte på en af mine andre karakterer. Jeg har på en anden server har jeg min level 50 rogue, og jeg har min level 60 rogue. Vi starter på level 60 rogue, fordi ham har jeg gjort klar til alt det, jeg vil vise. Så hvis vi trykker enter, så hopper vi lige ind på ham, og der kommer lige en loadscreen. Herinde vil jeg lige vise hovedsageligt rundt om det hedder User Interface, som er alt det, man kan se rundt omkring. Vi kommer ind her. Han ligger her i luften. Jeg har allerede gjort helt klar. Så vi starter lige med at flyve her den anden gang. Så hopper vi lige af dem der. Det jeg vil gøre, det er simpelthen, at jeg vil starte fra en ende af. Og så vil jeg forklare ting, som jeg synes, det kan gøres bedre ved hver enkelt ting. Her nede i bunden, der kan man se det, der hedder vores Action Bar. På vores action bar, der ligger alle vores abilities, altså alle de ting vi kan. De ligger her på række hernede. Stikket op på vores action bar har vi en lille knap. Den hører til rogues, specifikt den hvor jeg har her. Nogle andre classes har noget andet liggende her, og nogle classes har ingenting liggende her. Jeg har på en rogue, der har det liggende, det hedder still. Og den stikker op på sådan en klods, så den skal man trykke på, så kommer man simpelthen still. Whoopty. Som jeg forklarede i sidste afsnit, så er stealth, det er simpelthen, at man gør sig usynlig for mange af de fjender, der er rundt omkring. Og man har nogle abilities, som kun kan bruges ud fra stealth. Det går vi lige ud af igen, trykker på den igen for at komme ud af det. I kan se, at den her den er allerede ret fyldt, og det ser faktisk ret overskueligt ud lige nu. Noget af det absolut første, jeg til enhver tid vil gøre, når jeg laver en ny karakter, det er simpelthen lige at trykke escape. Og så er der en knap, der hedder Interface. Så vil jeg trykke på den. Og så er det lidt længere nede, der er det en, der hedder Action Bars. Så vil jeg trykke på den. Så er der en, hvor der står Bottom Left Bar. Hvis man trykker på den, så får man lige en række knapper mere henover. Jeg har allerede lagt noget på, det er fordi, jeg bruger den jo normalt daglig. Så er det en, der hedder Bottom Right Bar. Så vil vi tilføje et ekstra stykke over i højre side. Så er det en, der hedder Right Bar og Right Bar 2. De dukker op her i højre side. Det er simpelthen for at kunne ekstra knapper. Jeg plejer altid at have en til, det hedder Lock Action Bars. Det vil sige, hvis vi ikke har den til, så kan vi faktisk bare flytte rundt på ting hernede. Sidder jeg den til, så kan jeg ikke flytte ting hernede mere. Så kan man ikke komme til at flytte ved et uheld. Så er det en, der hedder Always Show Action Bars. Hvis man trykker på den, så kan man altid se, hvorhen det ligger. Det er især rart i starten, når man skal lære dem at kende. Så er det rart at kunne se, hvorhen man har det. Jeg har det ikke til, fordi jeg ved godt, hvor de er. Så er det en, der hedder Show Numbers for Cooldowns. Den har jeg også altid til. Den gør simpelthen, hvis vi hopper ud igen, at hvis jeg trykker bruger noget, så kan jeg se hernede, hvor lang tid det varer, før jeg kan bruge den igen. Det er rart at vide, når man står i en kamp, så er det rart at vide præcis, hvor lang tid det varer, før jeg kan bruge den igen. Jeg vil til hver tid sørge for, at min action bar ser sådan her ud, for så har vi masser af plads at lægge abilities på. Og nogle ting skal bruges mere end andre, så derfor er det rart at kunne lægge dem lidt væk, hvis man ikke skal bruge det så tit. Den lille pil der hernede i midten, hvis man trykker på den, så har man en alternativ action bar. Det bruger jeg ikke personligt så tit, jeg bruger det mest til, hvis det er noget specielt, der skal. Så kan jeg det. Man vil også lægge mærke til det på action bars nede, at alle knapperne herhenne, de har numre. Det vil sige, at hvis jeg gerne vil bruge den her, så kan jeg trykke på nummer 1 på min tastatur. Nu siger han så, at det kan han ikke, for det er ikke noget her, jeg står for langt væk fra noget at angribe. Jeg skal se, nummer 4 kan jeg bruge. Så det er den der, jeg kører min. Man kan vælge ind og trykke på den med sin mus, altså bare køre ned. Nu bruger vi nummer 4 i den her omgang, den bruger vi med mus. Så venstre klikker jeg på den for at bruge den. Herhen har vi noget, der hedder The Bone Sling, den kan vi også bruge nu, uden at have noget at angribe. Så vi prøver på at trykke, vi sidder rundt om midten, så vi bruger den, og så trykker jeg på 8, så bruger jeg den. Man vil allerede sidde nu og tænke, jamen hvis jeg sidder med mine fingre henne på WASD for at styre, som man skal for at styre, så er det langt for mine fingre at skulle nå hen til nummer 8 eller nummer 9, som det er, eller 0 for den sags skyld. Det er den næste del, jeg vil sige. Sæt det her op, så det er behageligt for dig at spille med. Det kan man gøre via noget, der hedder Keybinds. Det er det næste, vi vil vise. Der trykker igen Escape, og så er det en, der hedder Keybindings. Hvis man trykker på den, så kan man sætte sin Keybindings op, og det er simpelthen, hvilken knap det hører til, hvilke ting. Keybinding kan sættes op på to forskellige måder. I dag vælger vi at bruge den, der hedder Quick Keybind Mode. Hvis jeg trykker på den,
Så kan vi se, så lyser alt op, hvad vi kan gøre noget ved. Jeg har personligt altid, f.eks. den her hende, har jeg altid tilknyttet til G. Og det er nemmere for mig at nå. Så vi kører musen hen over den, lader musen hænge på den, og så trykker vi G. Så fortæller den os heroppe, at den knap, den er faktisk allerede brugt til noget, men jeg er ligeglad med den her funktion, for den bruger jeg aldrig. Så trykker jeg bare okay, så er vi ude af det. Så går vi gå ind igen, vi behøver ikke gå ud hver gang. Næste knap har jeg altid sat til at være F. Så har vi den til F. Den næste har jeg altid til at være den lige til venstre for nummer 1 på tastatur. Trykker på der. Den næste hernede, jeg har en sådan lidt gaming mus, så derfor har jeg mulighed for at koble dem på min mus. Så der kan jeg gøre sådan der. Og den næste sætter jeg til en anden mus. De to, der ligger herover, dem har jeg altid sat på. Den er Q og E. Så nemt er det at ordne sine keybinds. Så trykker vi bare OK og OK. Det her kan måske virke overvældende, når man er fuldstændig ny spiller, at man skal til at gøre sådan noget her lige fra starten. Men gør jeg selv den tjeneste og gør det alligevel. I kan gøre det efter, som I får de abilities, hvad I gerne vil have liggende dernede, så kan I gøre det lidt løbende, eller man kan gøre det på én gang, så man har det helt klart. Men jo tidligere man gør det, jo mere vant til bliver man at bruge de knapper til at spille med. Og det bliver bare rarere for en selv i det lange løb. Der er én ting til, jeg altid har til energibejdet, så vi hopper lige lynhurtigt ind igen. Der er en hernede, der hedder Start Auto Run, og en der hedder Stop Auto Run. Auto Run, det er simpelthen bare, at i stedet for at du skal sidde og holde knappen inde hele tiden for at han løber, så gør den det automatisk. Undskyld. Som standard er den sat til at være numlock, så man skal trykke på den for at den løber. Det synes jeg, at det er en utrolig irriterende knap at have den sat til. Så jeg går i keybindings, og så sætter jeg den til, også på en knap over på min mus. Sådan, middle mouse button. Sådan. Så kan jeg bruge den. Så løber han helt alene. Den funktion kan man koble til, hvilken som helst knap, men selv synes det mest behagelige at den sat til. Det blander jeg mig ikke i. Det var alt for action bars og med at sætte keybindings op. Hvis vi får et hak til venstre, så kører vi ud og rundt. Her har vi vores chatmen. Der kan man se, at alt det bliver skrevet både af andre spillere og som ting, som bare foregår rundt omkring. Nu er det ikke sket voldsomt meget her med os. Men hvis vi fx selv trykker enter, og så kan vi skrive hello. Vi vender lige på ham, at han løber væk, så han ikke tror, vi snakker til ham. Så trykker vi enter igen for at sende den. Så kan vi se, at den dukker op hernede. I vores chatmenu hernede, der kan man se lidt forskellige ting. Vi kan se forskellige folk, der skriver, nu går man ind ud her. Man kan se det, der hedder, normalt vil man se, hvis man trykker enter og skriver skråstreg og skriver 1. Så kommer man ind i det, der hedder general chat. Og når man er i general chat, så skriver man med alle, som er i det samme område som en til lige. Vi kan også se hernede, at vi er i det område, der hedder Ogrimmar. Hvis vi skriver skråstreg 2 og trykker mellemrum, så kommer vi ind i det, der hedder trade chat. Trade-chatten kan ses af alle folk, som er i en stor by. Som sagt er vi lige nu i Ogrimmar, og det er en af de større byer. Og kom til rundt. Og det kan ses af alle, og det er hovedsageligt til at handle om ting. Ude i chatten, der kan man fx hernede, hvis man trykker, hvis der er en, der skriver noget, du gerne vil have fat i vedkommende, så vil du trykke på deres navn, og så vil du skrive direkte til dem. Man kan også holde shift på sit tastatur inde og trykke på navnet. Så kan man se noget information om vedkommende. I vores tilfælde har vi trykket på mit navn, og vi kan se, at jeg er en level 60 Undead Rogue, og jeg befinder mig i Ogrimmar. I chatten er der også noget, der hedder Combat Log. Der kan man simpelthen se alt, hvad der sker med ens karakter. Altså, hvor meget skade man laver, og hvor meget skade det bliver lavet på en. Det bruger jeg stort set aldrig. Der er også en masse andre funktioner, f.eks. som en social funktion, hvor man kan se ens venner osv. Den vil jeg ikke hoppe ind i lige nu, fordi jeg synes ikke, at jeg behøver at kunne se mine venner. Hernede er der en lille boble, den kan trykke på, så kan man også se alle de her forskellige funktioner, der er. Og der er også noget, der hedder emotes, og der kan man lave en masse ting, f.eks. klappe. Sådan. Det er stort set alt, der er at sige om chatfunktionen lige for nu. Den vil vi dække lidt mere senere. Helt oppe i venstre hjørne har vi det, der hedder vores character portrait. Det er simpelthen
vores egen karakter. Vi kan se et billede af os, vi kan se vores navn, vi kan se vores liv og vores resources. Vores resources, det er som rogue, der er det, det der hedder energy. Hvis vi lige finder en anden her, står der en anden karakter. Hvis vi slukker ham, så kan vi se, at hans resource er noget, der hedder mana. Og hvis vi tager ham herover, det er en hunter. Han har noget, der hedder focus. Så er vi lige på at sætte igen. Og man kan også se sit target. Den næste, der ligger ude, det er ens target. Nu har vi trykket på os selv. Vi kan også trykke på ham der. Der kan man se sit targets liv. Man kan se sit targets resources. Og nedenunder kan man se det, der hedder buffs. Dem kommer vi også ind på lige om lidt. Vil man nu ikke have sine ting liggende heroppe i venstre hjørne, så kan man højreklikke, så tryk på den, der hedder Move Frame, så kan man trykke Unlock Frame. Når man har gjort det, så kan man faktisk trække den hen og ligge præcis, hvor man vil have den. Mange folk har den liggende her midt på skærmen, for så kan man bedre holde øje med sit liv, mens man laver det. Fuldstændig det samme kan man gøre med ens Target Frame, og det kan man også flytte herned. Jeg synes personligt, det kan være rart nogle gange at have det liggende hernede, men det gider vi ikke have lige nu. Lige nu flytter vi det lige på plads, og så kan det simpelthen bare gå ind og trykke Reset Position, så hopper den selv op på sin plads igen. Nu skal jeg have noget at drikke. Så. Det er alt for det her op lige nu. Der er rigtig mange andre funktioner op i det her også, men dem vil vi gerne komme ind på lidt senere i stedet for de kan virke overvældende i første omgang. Så det næste herovre i højre hjørne, der har vi buffs, og det er opgraderinger til vores karakterer. Man kan lige nu se, at jeg har en, der hedder Fashionable, og jeg har en, der hedder Knowing Poison, og Instant Poison, og Mana Divining Stone. Ens buffs kan man simpelthen vælge at sige, at dem vil jeg ikke have. Man kan ikke gøre det med f.eks. den her, for det er en permanent buff, som skyldes noget andet, som ikke bare kan fjerne. Alle dem, der er en timer nedenunder, hvor man kan simpelthen se, den her den holder 42 minutter endnu. Hvis jeg ikke vil have den længere, så kan jeg højreklikke på den, og så forsvinder den. Det kan man gøre med alle buffs, som har en timer under. Hernede har jeg lige nu ingenting, men hernede vil det kunne ligge noget, der hedder en debuff. Ja. Og de vil dukke op hernede, og dem kan man ikke bare selv fjerne igen. Det næste herover, det er vores minimap. Minimap, hvis vi starter fra et sted her, det er noget her tracking. Der kan man gå ind og sige, at vi vil gerne lede efter bestemte ting. Simpelthen kan vi sige, at vi gerne kunne finde en postkasse. Det har vi ikke lyst til lige nu. Den næste knap her er det, der hedder Covenant Sanctum. Det skal man ikke tage sig af, slet ikke som en ny spiller, for det ene først kommer, når man bliver level 60. Så kan vi se klokken. Vi kan zoome ind, og vi kan zoome ud. I helt oppe i højre hjørne er det en kalender, så der kan man se alt, hvad der kommer til at foregå inde i spillet. Er man i en guild, som vi også snakker om senere, så kan ens guildmaster lægge ting herinde til os. Se os. Der lukker vi igen. Heroppe er det lille skilt, der viser, hvor befinder vi os henne, i hvilket område. Og ude til venstre, eller sydvold til højre, er der en knap, hvor vi prøver at åbne det, der hedder World Map. World Map kommer vi også tilbage til om lidt. Ned her, der har vi mange ting. Den øverste kan vi lige klappe sammen, og den nederste klapper vi sammen. Så har vi vores quest tracker i midten. Den holder simpelthen øje med os for os, hvilke quests vi lige nu er i gang med. Hvis jeg for eksempel trykker herude på det lille ikon, så kommer der en lille gul pil frem herop, hvor det viser mig, hvor jeg skal tage hen for at lave den her quest. Det har jeg ingen intention om at gøre lige nu. Og man kan klappe det hele sammen herover for at få det væk. Så fylder det ikke så meget. I den nederste højre hjørne, der har vi en lille bar, og vi har en masse tasker herhen. Taskerne, der kan vi trykke på, så kan vi se vores inventory, og vi kan trykke på den ene gang. Hvis vi holder shift inde og trykker på den, så åbner den det hele på en gang. Vi kan også bare trykke B på vores tastatur for at åbne B. Nede sidder der det game menu, den kan man også trykke escape for at komme ind i. Så er det det, der hedder shop. Her kan man købe en masse ting. Det vil jeg sige, vent med overhovedet at røre ved det her, før man er kommet godt i gang med spillet. Den næste det er noget, der hedder adventure guide. Det er simpelthen spillets anbefalinger til, hvad du skal lave som det næste. Og det er kun anbefalinger. Man behøver ikke at lave det, du gerne vil have. Herinde der anbefaler den, man synes, du skal lave. Herinde kan du se alt det, der hedder dungeons. Det vender vi også tilbage til. Raids,
Og så vender jeg tilbage til senere. Og så vil du se powers. Der kan du simpelthen se, altså hvis man tænker, kan jo opgradere på osv. Den lukker vi også lige der. Så er der en knap, der hedder collections. Der kan man for eksempel se sin mounts. Det var for eksempel som den drage, jeg sad på lige, da vi kom ind. Den her, den kan man hoppe på herind. Alle de her mounts, dem skaffer man i løbet af spillet, og det vil jeg selvfølgelig også vise i serien. Ind i den kategori, der har vi også noget pet journal. Det er, lad os kalde det lidt groft sagt, lad os kalde det pokeballer. Dem kan man samle, og så kan man kæmpe med. Så er det toybox, det er sådan en masse små sjove ting, man kan samle i løbet af tiden. Så kan alle mulige forskellige ting. Så er det noget, der hedder heirlooms. Det her er... Det er genstand, man kan bruge som level 1, som vil gøre ens leveling-tur meget nemmere. De skal dog låses op i løbet af, at man skal spille, dem skal man først købe senere. Så som helt ny spiller, har man ikke adgang til dem. Så er det noget, der hedder appearances. Der kan man simpelthen ændre sit udseende. Men det skal man også først låse op for undervejs. Så det vender vi også tilbage til. Jo. Og luk den igen. Næste noget, der hedder groupfinder. Groupfinder, den kan, som navnet stort set foreslår, bruges til at hjælpe med at finde grupper til forskellige ting. Den mest brugte af dem er den, der hedder Dungeon Finder. Det er den øverste. Den har også det, der hedder Raid Finder, og noget, der hedder Pre-Made Groups. Det vender vi alt sammen tilbage til senere. Så man kan se, i bunden er der noget, der hedder Player vs. Player, altså det, der hedder PvP. Der kan man komme ind og spille mod andre spillere, hvis man er interesseret i det. Så er der noget, der hedder Guild and Communities. Ja, jeg lide ikke nogen guild. Det vil man fx kunne finde her. Man kan også bare lede efter det med i chat. Man spørger andre efter det. Så er det questlog. Der får vi også et kort med op, og man kan også gå ind og se alle sine quests. Questlog vender også tilbage til, når vi kommer ind og spiller på vores nye karakter. Så er det det, der hedder achievements. Det er simpelthen, at de kan ingenting. Man kan kun blære sig med at sige, at jeg har lavet det her, og alle, der går ind og kigger på en, kan se, hvad man har lavet. Så er det det, der hedder specializations og talents. Det er jo det, vi snakkede om ude i vores character creation. At de forskellige klasser har forskellige specializations, også kaldt specs. Som rogue kan man vælge mellem det, der hedder assassination, noget, der hedder outlaw, og noget, der hedder subtlety. Og man kan se, står der nedenunder, at de er alle sammen damage. Jeg spiller hovedsageligt som outlaw, men vil man spille andet, kan man trykke på den, og så trykke activate ned i bunden. Herinde vil man også kunne se talents. De vil ændre sig alt efter hvilken specialization man har. Og der kan man simpelthen sidde hernede, og det er større opgraderinger til ens karakter. For eksempel som nye abilities, eller ting som vi i hvert fald gøre en væsentlig forskel, når man spiller. Der er også noget herovre, der hedder PvP talents. Altså simpelthen player versus player opgraderinger. Den bruger jeg sjældent til, så den har jeg ofte lukket. Det næste, det er vores spellbook. Spellbooken kommer ikke til at gå ret meget igennem lige nu, for den kommer vi tilbage til på vores nye karakter om lidt. I næste afsnit. I vores spellbook kan vi også se vores professions. Professions er simpelthen ekstra ting, man kan vælge, og for eksempel kan man vælge at have det, der hedder leatherworking. Jeg er ikke rigtig kommet i gang med det endnu i den her opgradering, som man kan se. Der kan man simpelthen lære at lave sit eget udstyr. Sådan en ting. Den lukker vi også en gang. Og som det sidste hernede er character info, hvor man simpelthen kan se alt, hvad man har på sin karakter. Og se alt om sin karakter. Og man kan se det, der hedder reputation. Det er simpelthen, hvordan ens forhold til de forskellige byer og forskellige hold her er. Og så er det, der hedder currency, hvor man kan få en masse forskellige ting til at købe med. For eksempel noget, der hedder anima her, som er noget af det, det noget af det i den nye pakke, som man skal bruge meget af. Og ellers er det, som jeg kan se i tasken, så er det bare guld, man kan hos alle komme til. Især i starten. Som det er det sidste her i den her video, tror måske det bliver, så er det, vil vi snakke lidt om nogle af de forkortelser, der er spillet. Jeg har skrevet et par stykker ned, som jeg lige vil tage, og det er nogle af de mest gængse. Det er en uendelig liste af forkortelser og termer i det her spil. Vi har ikke en chance for at dække dem alle sammen i en video, så vi kommer også til at tage mange af dem lidt løbende. Der er noget, der hedder NPC,
en NPC er simpelthen en computerstyret karakter, for eksempel som dem, der står her i den her cirkel. Altså non-playable characters, står det simpelthen for. Så er det vi snakker om, det er noget, der hedder spec. Det er en specialization, som er det, man kan vælge herinde. Så er der noget, der hedder DPS. Det står godt for damage per second. Og det er simpelthen bare, hvor effektiv man er med at slå ting ihjel. Hvor meget skade man kan lave for hver sekund. Så er der noget, der hedder elite. Det er ikke en forkortelse, men det er noget, man vil kunne se ofte. Hvis vi trykker på den her, så vil vi se, at den har en guld drage rundt om sit billede heroppe. Det betyder, at den er elite. Det betyder, at den er væsentligt stærkere end alle de andre, hvis vi trykker på den her, som ikke har en guld drage. Så har jeg skrevet noget, der hedder Rare. En Rare, det er et sjældent monster, og den vil have en sølvfarvet drage rundt omkring. Nogle Rares er mere sjældne end andre. Nogle kan man spille i flere år og slet ikke se. Og nogle, de er det næsten hver dag. Så er der noget, der hedder Epic, som man tit behøver. Og det kan være i forhold til kvaliteten af ens ting. Er en ting lilla, så er den af Epic kvalitet. Det vil sige, det er noget af det bedste, man kan få. Under Epic er de blå, som hedder Uncommon, eller som hedder Rare, og under det er det noget, der hedder Uncommon, som vil være grønne. Det har jeg ikke noget af de, jo, det har jeg en enkelt en af der. Under dem ligger det ting, som er hvide, som f.eks. den her, som bare er Common, og under det eller er det nogen, der som har grå navn, som ikke er noget værd stort set. Og de lilla kan man få noget, der er orange, som er Legendary våben. For eksempel som den der. Og så kan man få noget af artefakt, som er sådan en lys guldfarve. Så det aller sidste her, vi vil lige lynhurtigt dække, hvordan vi bevæger vores karakter. For så kan I allerede begynde at øve på det, inden vi starter på vores andre karakter. Som sagt, så styrer man på W, A, S og D. W løber fremad. S bakker vi på. A drejer os til venstre, og D drejer os til højre. Hvis vi venstre klikker med vores mus, så kan vi dreje vores kamera rundt. Højre klikker vi med vores mus og holder den ind, så drejer vi også kameraet rundt, men vores karakter følger også med. Det vil sige, løber vi for eksempel fremad, højre klikker holder den ind, og drejer, så kan vi dreje meget hurtige runde. Væsentligt hurtigere, end hvis vi for eksempel holder A inden for at dreje, som vi kan se. Og vi kan dreje væsentligt hurtigere på det. Jeg vil til enhver tid anbefale, at man lærer og vender sig til at dreje ved at bruge sin mus. Og det er klart det nemmeste. Hvis ikke man har lavet sin keybindings om og til at bruge Q og E, dem har jeg lavet til om til at bruge hernede. Men har man ikke gjort det, så vil man kunne løbe sidelæns på den her måde med Q og E. Det vil jeg tit anbefale, at man fx går ind i sin keybindings, det bliver simpelthen hurtigt. Så er der en, der hedder Strafe Left. Den vil jeg sidde til A, og Strafe Right vil jeg sidde til D. Så trykker vi OK. Det vil sige, nu, hvis vi trykker A nu, så gør vi sådan her, og D, så gør vi sådan her. Man behøver rigtig mange folk sige, at S er heller ikke nødvendigt for at gå baglæns. Det er rigtigt, det er mange, der vil sige, at den kan man godt fjerne og bruge S til noget bedre. Jeg kan godt lide at have S, derfor det er tit, at man alligevel kan komme ud af en situation, bare lige ved at gå et par skridt baglæns. I stedet for at skulle vende sin karakter og gå baglæns og vende om igen. Men det er fuldstændig op til en selv. For at angribe noget, nu løber vi ind til den her. Lad os sige, at vi gerne vil angribe den her. Det er et par måder, man kan gøre det på. Man kan enten bare højreklikke, og så slår et karakter automatisk på. De hvide tal, der kommer frem, det er vores auto-attack damage. De gule tal, der kommer frem, det er noget andet damage, som vi tilføjer. I det her tilfælde er de gule, det er fra min poison, som jeg har på. Hvis jeg fjerner den, så vil de ikke dukke op. Og så er det altså stort slået. Alternativt, hvis vi lige stopper den, så gør vi bare ved at trykke escape. Med venstre klik på sit target, så angriber vi den ikke med det samme. Men vi kan for eksempel tjekke, hvor meget liv den har, og hvis den havde ressourcer, kan vi se det. Vil vi kunne se, hvor level den er, osv. Vil vi så gerne angribe den, så kan vi bruge en af vores abilities med. Som vi snakkede om, så behøver vi ikke klikke på den med musen, vi kan bare trykke 1. Så er det bare at angribe. Du kan se, hver gang jeg bruger en ability, så kommer det frem til en gul tag. Nu kommer der noget gul op på skærmen her, efter jeg har noget, der hedder proc. Det er den her op. Det vil sige, så kan jeg bruge den her nede gratis. Ja, næsten gratis i hvert fald.
Det er meget basis det her om, hvordan man kommer i gang. Men ved man det her, så kan vi i hvert fald komme i gang med at spille. Og jeg tror også, vi vælger at sige, at det her det er det på den her afsnit. I næste afsnit logger vi ind på den karakter, vi lavede tidligere på vores level 1. Og så kommer vi i gang. Og så, så tager vi rigtig mange af de her ting en gang til, hvor jeg bedre kan vise det, imens vi gør det. Det var alt for den her gang. Moin!